en ankomst, skulle jeg til at sige. Hej! Og velkommen i byggehaven. Nu er vi ved at få vores længe ventede træterrasse. Det bliver fedt, og så nu er de glade, fordi nu fik de lov at bruge deres sav for første gang. Det er hyggeligt, ikke også, Vera? Ja. Du har slet ikke plukket alle de jordbær, der er færdige derovre, kan jeg se. Jeg har plukket nogle. Der er fyldt med røde bær over det hele. I den lille have. Hvis man kigger derhen, den går derhen, så er der vildt mange. Er der det over på stikkelsbærbusken? De skal plukkes, så vi kan få lavet noget mere marmelade. Det smagte virkelig godt. Kom og se. Hvad skal jeg se? Hvor mange der er. Okay, det var fordi jeg har været ude og aflevere Dagmar. Hun er blevet sat af til spejderlejr. Jeg kan lige prøve at indsætte et billede. Wow! Hold nu op. Dem skal du plukke, og du skal pille lige præcis den der af. Pluk dem alle sammen. Wow, hvor er der mange. Det er nu, de skal plukkes. Det er du ret i. Skal jeg hente en skål til dig? Jeg gør det senere. Okay. Du spørger måske dumt, ikke? Skulle den ikke være længere tilbage, den der terrasse? Okay. Nej, den skulle være lige her. Nå, jeg troede, den skulle være længere tilbage. Altså en busk længere i hvert fald. Løber den tilbage fra hvad? Den vej. Det er noget ikke. Ja. Tilbage her, så den er... Det er lige her. Ej, hvor bliver de trætte af mig, når jeg siger sådan? Ja, meget. Det er kun derfor, jeg siger det. Det er bare for sjov. Det ved jeg godt, ikke også? Nej. Nej. Den skal være her, når den skal være lige her. Det er lige her, den skal være. Det er helt perfekt, jo. Fedt. Gerne lang. Godmorgen og velkommen til. Det var meningen, at i dag så skulle jeg filme en hel masse hygge. Fordi at mig og Vera, vi skulle have en fridag. Ja, Vera har hente en stor taske. Fordi i stedet for, at vi skal på museum. Så har Dagmar brækket sine fingre. Sin hånd, ja. Hun har brækket hånden. Så nu bliver vi nødt til at køre til Kolding og hente hende på spejderlejr. Så det var ikke lige meningen. Men det skal ikke forhindre os i at have en fest, vel, Vera? Nej. Så vi har pakket skumpeduser, myslibar og madpakker. Og så kører vi derover af nu. Så er vi der omkring 8:30. Hun fik lagt gips i går. Ja. Så det var ikke helt det, vi havde planlagt. Men nu skal vi også se, fordi det, som jeg filmede den sidste gang, det var nemlig, at drengene var gået i gang med terrassen. Og nu skal vi se. Skal vi bare se hernede? Der er vores nye terrasse simpelthen. Og se Pablo, han kan simpelthen ikke finde ud af det. Han har kørt galt derovre i hjørnet. Så vi skal nok have lagt den der snor om. Men er den ikke blevet flot? Nu skal den bare males, sådan så den matcher. Den her terrasse er virkelig fint. De er så gode. Men afsted med os. Vi må en tur til Kolding. Og det er ikke for at hygge at se Koldinghus. Det skulle de ellers have været i dag. Så jeg skal lige fange dem, før de tager til Koldinghus, alle spejderne. Det er fandme synd for hende, mand. Hej, Vera. Hej. Man må ikke sove mere nu, når man først er stået op. Vi er kommet til Hornodde. Er det det, det hedder? Jeg har sovet hele vejen. Nu skal vi bare have Dagmar.
Sønderbo derovre, der var hun drættet ned og brække armen. Eller høj. Ja, det ved jeg ikke. Vi finder ud af det om lidt. Vera fortæller, at hun går til kunst her på Maps. Og så har vi været her med Claire. Og hvad siger du så med det hus? Hende her hedder Heidi, og hun har så taget sit tapet for at lave sådan et der hus. Og det flyver så rundt på himlen og får voksnes tanker tilbage, altså sådan så at de laver kræer igen. Fedt, så de får de kreative tanker retur. Ikke ballon. Sejt. Gobelingerne er væk. Ja, hvordan søren har de fået en bil derind? Det kan godt være, at den lige trænger til lidt Bertram her. Wow. Godt stikke efter mange nøgler. Ja. Ja. Hold op. Jeg tror, det handler om at finde den rigtige. Ja, må man prøve sig frem. I dag er det Agnes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig i år med dejlig chokolade og kager til. Tillykke, søde skat. Tillykke. Nu er klokken 12 12, i Danmark. og den er vel så 7 i, Og 7 i Kyoto. Kyoto. Men her i Danmark har du fødselsdag nu. Nu. Lige Tillykke præcis med det, nu. skat. Tillykke, vi savner dig. Håber du får en dejlig dag. Ja, vi Vi glæder går os. altså snart i seng. Ja, vi glæder os til, at du kommer hjem, og vi kan fejre dig. Ja. Nå. Så gammel og så langt væk, og Vi snakkes venner, vi har sovet lidt. jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Hej, så skat. Hej.